Og så leger jeg alle mine filmer på YouTube med min lille søde lille hundevalp, Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Så den der. Lige Bølle med. Så får jeg ham igen, min lille søde hundevalp, Bølle. Så den der. Sådan der.